Har du noget med at streame? Nej. Nå. Sig hvad du vil have. Jeg vil have Tyra. Oh my god. Jeg har ikke spillet i en evighed, jo. Vil du hellere spille en anden? Jeg er ligeglad. Nej, jeg har en fedtet. Nej. Nej. Jeg er bare træt, vi har en Tristana og en Fiddlestick og en set. Som bare ikke gør det. Jeg skulle faktisk måske ikke have spillet Ash. Så er det jo Celtics ikke stream i går. Og så Genji han skulle pick til ham. Det var last pick. Og Alex han sagde ham, have Annie. Så Genji han sagde bare, vil du have Kasper? Nej, jeg vil have Annie. Så jeg bare, you want Kasper? Okay. Nu kan han bare det ind til ham. Og så er han bare jo fucking troll. Han tabte bare lige stort Alex. Hold da kæft. En scuba grabbers. Nice skin. Just kidding. Der er ikke nogen gode skins til Ash. Tashi. Ja. Nu stiller Amethyst, det er rimelig cool. Ja, der er faktisk nogle rimelig fede skin. Ej, han er godt nok cleansed. Det er da godt nok synd for ham, Frederik, så. Det kan da godt blive lidt skidt, hvis vi kommer til at pille ved ham i lane. Jeg tror jeg kan clear Shadows. Nej, så egentlig. Han skal igen en Fiddle 4, jeg hader Fiddle. Ja, jeg skulle måske egentlig have taget cleanse. Oh my god, hvor er det OP. Havde det virkelig også. Sådan en Fiddlestick, der er lige flash fair en. En pain in the ass. Oh my god. Welcome to Summoner's Rift. I won't lead us astray. Jeg er ingen tvivl om maksimum første Q. Du tager din Q først. Okay. Klik. Men med max altid sådan 9. Okay. Eller det gør de fleste, men det er fordi root den bliver længere. Men det, ja, præcis. Det kommer an på, om du rammer. Hvis du ikke rammer, så er Q bedre, fordi den skader virkelig meget mere, når du går ved den. Men det er selvfølgelig, at det bliver invaded og sådan, så er det bedre til E. Oh, bitch! Så! Du burde blive med at stå deroppe, så vi kan se, om de kommer. Du dør, Frederik. Lad være! Færdig. Oh shit.
Bullshit. Bullshit. Jeg risikerer ikke noget. Du skulle faktisk have gemt den 60 sekunders ward, så bare gå op. Jeg ved ikke, hvad de skulle have slået det ihjel med der. Og så skulle du have brugt 60 sekunder ward nede i tribusen, så modstanderen ikke lavede det der, som vi lavede sidste spil. Det er ikke sådan noget. Please. Nej, vi er nødt til at push. Fuck nu ham. Så pisse over den der. Så er mit liv. Ja. Oh my god, jeg kan potions. We must press on. Ej, det mener du ikke det der. Så du det? Jeg var rude. Husk, han har ikke... Nu skal de push igen. De tager de minions derovre. Oh my god. Okay, der er det ikke crit der. Jeg er stadig exhaust. Ja. Husk, han har cleanse. Jeg kan godt over at flash ham her nu. Han skal ikke have lov til at tage farm under tåret i hvert fald. Godt lavet, Frederik. 5 års offensivt fældestik. Han vil virkelig gerne have mig. Always take the high ground. An enemy has been slain. Quickly now. Do not confuse. Oh. Hvad lader jeg? Vi bliver ved, eller hvad? Ja, men... Ja. Alles back. We must press on. Jeg har købt items til at skide dem. Ulækkert. På dem. Lane. Hvor er der nogle dårlige, ja? Ja. Det er ikke, det var meget million to Stana. Hvad siger du? Det var ikke meget million to Stana. Nej. Det. Nej, jeg går ikke. Jeg ordner lige her. Ja. Ready? Sure you want to do this, Fiddle? Please. I only need one shot. Du burde spille mere aggressiv. Not bad. Hello. Hello.
Der er vist spæt. Det er jo jeg tror ikke, at hun kommer ned, men hun må hellere blive op. I won't miss. Oh my god. Når jeg rammer level 6 ikke, så skal vi altså instant give den fældestik der. Okay. Please. Jeg skal også bare lige gøre det inden. Please. Jeg har ikke så meget mana her. Same. Jeg har ikke så meget mana. Same. 2-3%. Jeg er crit her hjemme. Der kommer noget mod, så meget. Er du klar til at gå på med min ultimate? Ej, vi tager en bare fældstik igen. Har du alt? Ja. Oh my god. Oh, plan to be. Oh. Vi farmer ham. Åh nej, de dør. Oh. Nej. Nu går så langt, kan du lidt af hilarious. Jeg så det ikke. Var det godt? Ja, det var Udium. Han flashede lige det sekund ud fra kampen, der var en ultimate. Ah. Så med bolden ovenpå sig. Det er altså så fint. I can't with my stupid mother near me. What? Never lose focus. Oh, what the fuck? Keep rolling, roll. Så. Jeg ordner lige op. Faster than my arrow? Think not. Make it count. Peace requires a steady hand. Kæft, sejre og... Vi har øst. Er du klar? Jeg kan ikke følge med. Han blev slået. Stand together. Boom! Oh shit, hvor sæt ind igen. Og han død. Jeg kan tilbage. Giv jer fred. Ud til jobbet.
the high ground. Wow, det er så scumbag sagt sådan noget der. Så når han sådan skriver det sådan lidt som øje. Ja. I do my best work from afar. Fedt, han er kun level 5. Ja. Lol. Han kommer hernede nu. Han er ultimate om 5 sekunder. Er du klar? Ja. Ja, 3, 2, 1. No! Nå, så må vi lige tage ned. Ej, det gør han godt nok, det der. Hov. Der er nu det bedst. Han slår forholdsvis hårdt. Phew! Nu er det der. Han var en bitch. Gragas han døde nok. Live long and prosper. What? What the fuck? Hvad? Hvad betyder prosper? Ja. Sådan. Live long and prosper, ligesom at du skal ligesom rejse dig, eller man skal sige, du klarer dig godt, eller... Det var løs, der skulle have tænkt til mig. Live long and prosper. Jeg er sikker for det citat. Ja, det... Har man også med om 5 sekunder. Klar? Ja. Nå! Bitch. Jeg tror, vi kan næsten få lov at leve. Ej, det er så der ikke kommer udyr løb. I don't like udyrs. Dragen væk. Har en følelse af at fælde sikkert mine vulstår. Han er midt. Så nu var vi... skal vi bare komme væk herfra? Skal vi løbe midt eller midt? Eller sådan noget, tager. I won't lead us astray. What the fuck? Vi gjorde ikke noget. Du var for samlet. Ja. Hvorfor står den lige sådan oven på mig? Fuck. Hvad fanden laver han? Men det kan være mega ondt at bare lige give. Bare sætte bolden på Tristana, og så hopper hun bare ind. Ja, jeg smutter godt.
stand together. Oh my god. Der kommer han op. Mercy. Jeg tror Phil han står inde i Wraith Camp. En fuldtræffer! Never lose focus. Og ret sikker på, at Phil han stod inde i vores Wraith Camp og bare ventede. Kommer der sikkert. I do my best work from afar. Har tænkt sig ultimate, eller hvad? Jeg ved det ikke. Jeg løber bare. Det er også lidt... Bare sgu fedt, you don't want to do that. Swiftly now. We are one people. Oh god. Oh fuck, I mean. Always take the high ground. Are you kidding? Jesus, yeah. Only need one shot. Lead the way. We must press on. Top ud. Han skal ud. Sæt. Jeg går B. Peace requires a steady Jeg har lige for lidt af det. My arrows fly true. Destroyed a turret. Oh, you dead, son. Der kom 4'eren. Han når ikke for ham. Der kom nogen der. Faster than my arrow? I think not. United, we are stronger. I won't let us stray. Oh, come on. Oh, easy. We're on the right path. Bitch! Oh my god. United, we are stronger. Oh my god, vi fik ham ikke. Let fly. Such close. Oh, bam. Nigga. Do not confuse mercy for weakness.
Pretty bitch. Offensiv til Gurt. I won't lead us astray. Jamen, hvad kan jeg sige? Vi mistede på den der, det On the right path. Peace requires a steady hand. Oh, goodness. We must press on. Together. Blindness is no impairment against a smelly enemy. That's my arrow. Will unite the Freljord. Pøl, sætte på det. Hvor har vi fældet i det henne? Nej! Han split pusher. Dårligt at split push mod en Ashe, fordi det var force og fight konstant. Han gør ikke sådan en taske. Jeg tager æder. Vi burde nok. Hvor fanden alle bare løber fra? Hvad fanden? Vi var 3 mand, og I løb bare fra. Nej, vi var 4, og jeg blev nødt til at recall. Jeg havde 3 løb. Men jeg forstår ikke, hvorfor de andre, der var ikke nogen anden grund til de andre løb. Oh my god. Nu hører de sit på det. Right, bitch. Det er simpelthen for dumt det her. Han bliver ret nok ved med at push. Han fik altså 2 tårer med det der. Call it worth it. Det er bare fordi, de døber rundt. Så bare var over at hjælpe Renekton, og så bare gå tilbage efter. Altså, de skal jo være med at spille det tid så meget. I do my best work from afar. Skal vi sætte den, Frederik? Det er godt. Plus. Nej, så er ikke nogen god idé. Det er fandme bad. Au. Ej. Do not confuse mercy for weakness. Det er bare 4. Ja, de skal. I langeren. Syra. Hvad fuck? Du er nødt til lige at route ham der. Jeg router ham. Nej.
Ej. No one escapes my aim. Jeg skal pushe top, Frederik. Okay. Stand together. Jeg ved, hvad vi taber det her spil også. Never lose. Okay. I won't lead us astray. Draven. De er faktisk rimelig cool, de der wardskins vi får. De er rimelig cool, de Hvilke wardskins? vi får efter season. We must press on. Jeg kan ikke se. Okay. Nå, skal vi får ikke bare tage den? De har ikke nogen wards, vi kunne faktisk tage dem. Så ikke gøre noget ved det. Ja. Selv han tager nok en Hemstra, men altså hvis vi får Baron og en anden Hemstra, så tror jeg det går. Are you kidding me? Wow. Og du må bare tage den. Fede lyder. Og hvad jeg var squash, jeg Kom, ved. hold da. I will unite. Løber frem og tilbage. La. Der er pænt meget sætnet. Der er kun én sætning. Der er pænt meget en sætnet. Nå. Skal vi ikke bare tage den så? Not confuse mercy for weakness. My aim is steady. Det er simpelthen for dumt det her. Ej, jeg blev ikke fed. Det der er Gravis. Den er fuld liv igen. Sæt med. Ja. Wow, jeg føler mig altså pro for, der er så meget han får. Prøv at se, han ved ikke, hvad han skal gå efter. Han er helt... Han er fandme kogeren. Okay. We are doing guys. Stand together. Oh shoot. We must press on. Never lose focus. Ja. Det undrer mig, at der ikke er nogen, der er kommet til en build. Det plejer folk at gøre. Det er altid det. Oh my goodness. Ah. We're on the right path. Oh shit. I do my best work from far. Ej, fuck you, low. Hold da. Sæt ham for rave, så der noget.
Men shit, han er træls. Remington går tilbage der. Så er bare bevis. Der er ikke, altså, ikke fuldstændig med flow. Pas på at sætte det kort der. Let's see how close they can get. Det er jeg ikke sikker på, at jeg vil gøre det der. Det er spørgsmål om tid, før han kom jo. Han er lige bag dig. We must press on. Never lose focus. Jeg er ikke sikker på, det er det der. Jeg er faktisk rimelig fucking sikker på, det ikke er en god idé. We're on the right path. Oh my god. Peace requires a steady hand. Det burde vi da. Det er godt så godt, at alle de andre gør. We'll unite the brilliant. Har vi trappet med hovedet? Nej. Det er fandme nok, du. Jeg lavede noget, der kunne minde om Trap, som gik af helvede til. Do not confuse mercy for weakness. Nej. Vi kan godt... Odious står bare stille, han bare like, what the fuck. We are one people. Quickly now. Det var rigtig dårligt. Der er en stik. I won't miss. I always take the high ground. No one escapes my aim. Oh shit. Stand together. Klar. Oh. Oh shit. United, we are stronger. Oh god. Kommer en stat her på siden? Ja. Okay, klar. Oh. Living on the edge, hva'? Peace requires a steady hand. Jeg gør den her vej. Jeg har stadig barrier. Never lose focus. Your team has destroyed an inhibitor. Do not confuse mercy for weakness. Has destroyed her. Stand together. Frederik, kan vi svømme der? Please, no. Jeg vil faktisk gerne vinde. Jeg har ikke rigtig lyst til at vente.
Hvad vil du sige, René? Shit. I always take the high ground. Oh my goodness. Du er egentlig rimelig meget skadet. Ja, jeg har egentlig godt på skade. Jeg skulle skaffe en last på meget lang tid før. I won't lead us astray. We are one people. Whee! Der er en stik. I only need one shot. An enemy has been slain. The Ravens. Oh no! GG. Victory. Nå, skal vi lige komme ind der med net, Frederik? Easy. Easy diamond it. Hvis vi gør det før GG, så... Faktisk er lidt søm, GG søm. Jeg er faktisk bange for, at man næsten kommer i Challenger. For jeg har vandt så mange. Jeg har på Reddit har jeg en subreddit, der hedder Pucks. Så jeg har Pucks overalt på min Reddit lige nu. Det er rigtig rart. Nice. Nå. Hvorfor er det, når jeg går ind på din Twitch, jeg ikke har mod? Jeg vil egentlig også gerne mod dig. Det var så lidt jelly, når det ikke der sagde det, men fede faggot. Jeg sidder egentlig ikke og ser. Jo, han kan sgu egentlig godt høre dig. Det vidste jeg sørme ikke. Nej, det er jo nok ærgerligt. Det gør du godt nok Niklas helt ked af det. Det er frygtelig dumt, for jeg ville se min stream. Og se, når jeg sætter webcam til. Se hvor mørkt det fucking er. Det er på grund af de fucking lys, for de der. Nå.
Se hvis jeg sidder, som normalt sidder. Prøv lige se. Der er mørkt, ja. Det er virkelig lyst herinde i rummet. Jeg er også Hey, lyst, lampe. jeg kan se mig selv. Det er bare fordi, der kommer lys fra gardinerne, og så fokuserer webcamet helt underligt. Du kan bare en lille lampe på bordet. Se, hvis jeg tænder den lampe, jeg har til bordet, Lol. så er det det her, der sker. Lol, det er orange. Pisse, jeg tænder. Oh. Everything else on top. Actually. Actually. Jeg kan ikke huske. Jeg tror bare, at jeg gav Niklas moderator, fordi han spurgte om det. Hey, Sigurd, det var lige moderator. Alright. Jeg tror faktisk egentlig også, jeg er mod på hans, så det er vel lidt fair. Det er mega lang tid siden, jeg spillede Wayne. Godt. Hun er heller ikke band. Ja, hun er ikke band, og de vælger en Ezreal. Is it time, Frederik? Is it time? Kan du huske, dengang vi kørte Tarek Wayne? Yes, I remember it. Fucking back in the days. Eller Alistair Wayne, var det ikke også det, vi kørte? Ramus. Nej, Frederik. Det var Miss Fortune og Tarek. Vi havde sådan 9-1 eller sådan noget med det. Og så sjældent vi tabt. Det var helt vildt. Tarek han er easy. Ja, det er træls, at folk bare lane-swapper mod ham og alt muligt. Ja. Og at hvis han går ind, så kan han ikke komme ud igen. Han er så nemt til at blive kort. Guess some 80 carry then. Du kan jo bare skrive, you can have many if you want. You can has. Yes. Oh god, it's Syndra. Oh god. Jeg har ikke Vayne. If you're wine, I'm in. Jeg har Santa Graggers. Det er så vigtigt. Wow, hvorfor har han det? Jeg købte for lang tid siden. Det er fucking Oh godt. my god. Det er fucking godt, Frederik. Jeg har faktisk også Scuba. Det er også de eneste 2 gange siden jeg har. Man skulle tro, at han var fanboy. Det er han. Han er fanboy. Oh god. Er det en support eller det? Det ligner det da godt nok, Frederik. Fuck! Det er så lol. Det kan ikke lige det, jeg trykkede på, men jo. Da.
Det har med tricking for right points igen. Dobbelt spiller gratis. Men num. Alright. Nej. Det bliver godt. Det værste er, jeg måske taber til ham. Det gør det sikkert. Jeg synes, der er faktisk... Atrix. Hvad? Atrix han er en pain in the ass. Ja. Vil du ward up en i stedet for mig? Hvad? Hvis du køber 3 sidewards, en pink ward og potions. Hvordan jeg gør det? Hvis du vil okay med det. Ja, okay, fint. Du lyder lidt peaceful, er det okay? Ja, jeg er kold. Okay. Sikker, Frederik? Jeg bare sige, hvor jeg skal sætte. Ja. Sata Gragas. Den lige top mod Renekton. Don't get pushy.